Velkommen til Love Fitness nummer 49. Det er en 16 minutter træning som lovet. Der er mere eller mindre 16 forskellige øvelser. Der er selvfølgelig nogle, hvor vi gentager enten på højre eller venstre side. Og det er 10-50, det vil sige 10 sekunders pause og 50 sekunders træning. Og vi starter. Den første er 50 sekunders high knees, og der er lige 10 sekunders countdown. Og jeg bruger en Oogie Ball og min kettlebell i en enkelt øvelse. Husk nu at få de knæ op, når I laver high knees. Måtten den ryger lidt tilbage, når vi laver high knees. 8 sekunder. Så skal vi lave det, der hedder en push-up to lunge. Det vil sige, kommer ned her. Push-up. Tager I et ben igennem her. Op, igen, andet ben, bliv nede, ræk jer op, husk at strække det bagerste ben. Så laver vi min lille jack-serie, hvor man kan lave sådan en og man kan også bare lave jumping jacks, hvis man vil det. Sekunder. Dead bug. Hvor I kører. Hose. Sørg for at holde skulderbladene fra gulvet og benene også selvfølgelig. Hvis I synes det bliver for meget med hænderne her, så kan I bare lave sit-ups. Burpee. Der skal I ned på maven, op igen, hop her, drej, sørg for, når I er nede her på surfbrættet, kom op i en lige linje.
væk. Ned her igen. Så er vi i gang. Løfter. Jeg har armene bagved her for at holde hovedet. Ellers så mærker jeg, at jeg ligger og spænder i halsen. Men jeg ligger selvfølgelig ikke og flår hovedet opad. Sørg nu for, når I kommer ned her, at I stadigvæk holder ryggen i gulvet. Og bare så langt ned, I synes, med benene her. Mountain climbs. Det er sjovt, de kravler op. Top jumps.
jumps bliver for meget, så laver I bare jump squats i stedet for. Kom nu ned i de knæ, stå hernede. Op og shaky shaky. Og så tilbage igen, når I er klar. En, der hedder kickback. I har ikke lavet den før. Kommer ned her. I ben op. Og pres halen op mod loftet. Ned igen. Halen op mod loftet. Ned igen. Det ben, I står på. En lille bitte bøjning på. Ikke helt overstrakt. Og I husker at presse hælen op mod loftet. Så er det andet ben. Samme system. Squat, der tager jeg min kettlebell, holder den her, og så laver jeg en dyb squat, benet ud til siden, dyb squat, benet ud. Kom nu, husk nu, kom nu ned med de ben, eller den bagben. Hvis I synes, det bliver for hårdt, så laver I jo bare øvelsen helt uden noget. Så skal vi lave det, der hedder en wood chop. Jeg laver den med min uggi, men først viser jeg lige uden. Står her i en squat, skuldervidde så afstand cirka, så kommer I ned, rør modsat, pas på, knæene ikke søger ind. Op, op, samme ben, samme drej. Jeg tager så bare min uggi med, for at give den lidt ekstra styrke til skuldrene. Og selvfølgelig også lidt ekstra til squatten. Så er det til den anden side, sidste øvelse.
til vejrtrækning, der er det altså lige meget, hvor I puster ind og ud her. Fordi vi har nogle muskler i gang hele tiden. En, hvad kan man sige, en 16 minutters træning, hvor man ikke kan sige decideret, at pulsen den bare banker derudad, men hele ens krop er i hvert fald brugt, og jeg sveder. Så i morgen, mandag, der er der lige præcis 24 dage, til jeg skal ud og rejse. Og i de næste 24 dage vil jeg prøve at træne hver dag. Så de næste 24 dage skulle der gerne komme træning hver dag. Hvis der er nogle dage, hvor jeg ikke kan få trænet, fordi jeg skal noget hele dagen, hvilket jeg jo selvfølgelig ikke tror. Men hvis nu der skulle ske et eller andet, eller jeg bliver syg, så lægger jeg træninger ind, så jeg stadigvæk har 24 træninger. Så finder jeg nogle gamle træninger og lægger ind, som I så kan følge. Så for jeg skal være bikini klar til sol, strand og vand og snorkle. Så 24, de næste 24 dage, der kører vi forhåbentlig lige ud i en køre. Det med pausedage, det bliver stadigvæk træning, men det bliver måske bare nogle træninger, hvor det kun er kondition, eller hvor det kun er mave eller et eller andet. Så der bliver ikke nogen deciderede træningsfri dage, men der bliver selvfølgelig nogle dage, der kommer til at, kan man sige, reflektere over, eller hvad hedder det, afspejle, at man ikke skal give den maks gas. Så vi ses igen, og det bliver så i morgen. Jeg lægger en ny video ind igen mandag den 1. 6. Hej.